Hej så. Nu kommer Danmarks nye og fedeste golfturnering. Vi kalder den Tour de Nord. Tour de Nord består af 5 indledende runder og en grande finale over 2 dage. Vi spiller på 5 af Nordjyllands bedste baner. Hver turnering har et setup, som minder om en pro-turnering. Det tætteste man nok kommer på the real deal. Man kan vælge at spille en enkelt runde, eller man kan spille alle 6 runder. Hver runde eller turnering fungerer som selvstændig turnering. Det vil sige, at man kan spille en selvstændig Stableford turnering. Men udover det, så går top 4 direkte videre til det grande finale. Og Order of Merit-listen, der går top 30 videre fra. Order of Merit, det vil sige, at man får point for hver gang man deltager i en af runderne. Så det er klart, at hvis man spiller flere runder, kan man samle flere point. Sådan er det. Vi har i samarbejde med vores sponsorer samlet bunker af præmier, og de skal komme dig som deltager i Tour de Nord til gode. Du kan se mere om hver enkelt runde eller det grande finale på vores hjemmeside tourdenord.dk. Tour de Nord det starter lørdag den 21. maj i Volstrup, og det er her vi er i øjeblikket. Vi sidder i Volstrups indendørscenter her midt om vinteren, men den 21. maj, det er i bededagene, så der håber vi, at rigtig mange af jer kan komme ud og spille udendørsgolf. Efter vi har været i Volstrup, så skal vi til Blokhus, vi skal til Hals, vi skal til Hvalpsund, og vi skal slutte af i Frederikshavn. Du kan se mere om de enkelte runder på vores hjemmeside eller på Golfbox. Man kan som sagt vælge at spille 1, 2 eller samtlige runder. Det koster 500 kroner. Turneringsfeed dækker green fee pågældende dag, middag efter runden samt præmier og en eventuelt deltagelse i den grande finale. Finalen spilles over 2 dage og er inklusiv en stor galafest i midten. Det offentliggør vi selvfølgelig meget mere om på et senere tidspunkt. Jeg håber, at rigtig mange af jer i 2011 vil gøre brug af Tour de Nord. Har I spørgsmål, er I velkommen til at kontakte os.